Her en bold fra Muniesa. Orienterer sig lidt skidt, og så er der spørgsmål om, der skal en fløjte på her. Den her lange bold fra Gudmann. Måske lidt hende til sidst, at de lige stod sammen. Det var netop den variant, der tvinger Jannik Stork på arbejde. En god mulighed og en kanonredning af Jannik Stork. Han har nærmest været den Lyngbyland mest bolden det første kvarter med flere gode redninger. Den normale reservekeeper. Det er godt kommet til værs. Der er også mulighed for Daflaui for et løb her. Og en afslutning. Ja! Bringer. Synes jeg faktisk fortjent HB Køge i front. Godt løb fra anden bølgen af Janus Sehusen. Der fylder på. Godt sat op af Josef Daflaui, der igen falder lidt ind i banen. Lidt problemer for den her bagkæde for Lyngby. Hvem skal have fat i Daflaui, når han søger lidt ind centralt? Er det Heimelein, der skal følge med? Her opstår der masser af plads, og han fortsætter bare energisk med at løbe på. Jannik Stork kan ikke nå ud i tide. Gregor kan ikke nå på tværs. Overlegen i sine dueller. Daflaui har også haft godt tag på Heimelein. Her forsøg på opbakning for både Tocci og Finson. Han er godt kørende over. Daflaui fortsætter med at udfordre. Stadigvæk Daflaui her. Måske mulighed på kanten af det lille felt. Sparker han bredt. Også for bredt. Strålende tur. Her en blandt 2-3 Lyngby-folk, og så har de selvfølgelig også lidt heldige i og med, at han mister fodfæstet, Mark Muniesa. Står højt ved bagkæden, og igen den her manøvre med, at Silas Hall faldt ned, som man spiller med 5 mand, når man forsvarer sig. God bold her, rigtig god bold, og prompte udnyttet. Ikke noget flag i vejret, og så fortsætter han sin scoringsstime, André Gudjonsson. 2 minutter og 17 sekunder skulle der gå den her anden halvleg, inden at udligningen var en realitet. Og så får de noget at juble af, de medrejsende Lyngby-folk. Bag målet, nu nede hos Bajfak. Ja, det er en suveræn aflevering. Ja, man mister lige et skridt. Corlo kalder på den. Går det hurtigt? Rigtig hurtigt. Corlo, Corlo! Suveræn scoring, som han igen er involveret i. Han var fuldkommen væk i en første halvleg. Nu har han været med i begge de mål, Lyngby har sat på tavlen her efter pausen. Ja, hvor er det godt sat op. Spiller lige bande med Sever Magnusson. Hænger han lidt efter nu her. Jeppeholdet. Nå nok. Er ramt lidt af et granatschok. Her måske mulighed. Åh, det er godt lavet. Og lige før han kæmper sig igennem, William Madsen skulle måske. Han har valgt en afslutning. Men det var tæt på at blive rigtig godt for den unge midtbanemand. Den her måde, han lige tager Gregor væk. Ja, suveræn scoring! Den lægger ikke rigtig til det, men det er en fløjtende ligeglad med Markus Gudmann. En fantastisk scoring. Han strækker alle muskelfiber i sin krop for at nå tilbage til den bold. Det lignede egentlig, at faren var drevet over. Han har det med at score vigtige mål. Den ene af de to midtstopper hos HB Køge. Fantastisk scoring. Igen et meget godt indlæg slået. Og så her helt tilbage at hente den. Og Jannik Stork spræller forgæves. Så vil han ære så ville Kumado over den afbrænder, han havde for et øjeblik siden. Vinter. Her, god bold til Gudjonsson. Gudjonsson stadigvæk. Gudjonsson, hvor er det for Ryne. Også lidt heldigt i første ombæring, han får den med sig. Han er brandvarm i øjeblikket. Den her aflevering er god. Og så
det her træk er han lidt heldig, at den lige sniger sig under benet på Gudmann. Nu dyrer han spark til Lyngby. Lidt godt her. Muligheden og afgørelsen, tør jeg godt sige. To af de tre bæreste, der kombinerer. Magnus Jensen, der måske ikke forsøgte at hætte på mål. Men ender med at servere bolden på et sølvfad for Pascal Gregor, der bare skal sætte panden på. Og 4-2 til gæsterne, til Superliga-mandskabet.